Hej allesammen. I dag på Bilpodcasten, der kommer vi til at skal snakke om Toyotas nye design. Og vi tænkte, det ville være rigtig fint at bruge det som en opvarmning til vores anmeldelse af BZ4X, som vi snart skal til at lave. Ja, og vi er allerede fuld i gang med BZ4X'eren, men øhm, nu skal vi altså lige have snakket om deres nye konceptbiler. Så det kan vi ind gøre nu. Så er vi så kommet indenfor her i vores studie hjemme med mig, i Vejle. Og øh, vi sidder og skal til at tale om den her episode, som vi bruger lidt som opvarmning i forhold til den bil, vi skal anmelde. Toyota de har jo udsendt en presmeddelelse her sidste oktober, som handler om to nye konceptbiler, at de er kommet ud med. Og dem har de vist frem på Japan Mobility Show. Det er nogle af de billeder, vi har på skærmen her midt imellem os. Så hvis I kigger med på YouTube, så kan I se billederne samtidig med, at vi også kigger på dem. Men øh, Andreas... Grunden til, at vi skal til at snakke om uh, Toyota og deres nye biler, det er jo fordi, at vi skal anmelde den her BZ4X. Og du har kørt mest i den indtil nu. Skal du lige løftsløre lidt for, hvad du tænker indtil nu, og så må vi se, om det ændrer sig, når vi anmelder? Jamen, øh, først og fremmest så BZ4X. Nu er vi ved at lære at sige det. Ja. <laughs> det. Det er bare det første, ikke? Ej, nu havde jeg altså lige lovet her i sidste eller forrige episode, at vi ikke bliver sådan nogle anmeldere, der kun går op i de der navne, fordi at det er tal og bogstaver, og så brokker vi os over det. Ja. <laughs> så det bliver vi nødt til at lade være med. Ja. Ja. Men øh, indtil videre så, øh, jamen altså, det, det er meget en, øh, tænker, en standardbil. Ikke sådan noget helt, hvor jeg, jeg tænker, wow, hvad størrelse hvad snakker vi om her? For dem, der slet ikke kender Toyotaen. Hvad tænker du rummæssigt eller Jamen, kan du sammenligne det med en bil som ah ja lige nøjagtigt. Jamen der er vi jo nok i en uh, Ford uh, Mustang vil jeg sige størrelsesmæssigt. Ja. Cirka. Ja. Den og Nissan. Nej, det er sådan i det leje, ja, tænker lige jeg lige nøjagtigt. Den mangler bare en trunk uh, øh, eller bagagerum foran i forhold til de. Nej, Nissan havde der heller ikke en. Nej. Nej, den havde så det Forden, den gør det rigtig godt, hvad det angår. Til gengæld, den her, den kan så øh, have en god venderadius, må man sige. Det, der kan man godt mærke, at de ikke har brugt noget bagageplads ude foran. Det kommer vi til at teste i næste afsnit. Ja. ja. Men en lille teaser. En lille teaser, ja. Yes. Og så tænker vi også, at vi lige følger lidt op på, på noget, vi har talt om i forbindelse med tidligere. Der har vi talt om brint og brændteknologien. Ja, fordi at det er jo... Øh, vi har haft fat i uh, Toyota her, og det er jo sådan, vi ligesom får lov til at låne vores biler. Ja. Og hvad er det nu, han hedder? Nu kan jeg ikke Anders, huske det. Anders. Anders Thyrstod. Anders, ja. Lige Det her. er pressechefen fra Toyota Danmark, og ham har vi talt med i forbindelse med både det her, men også fordi, at vi havde planer om, at vi skulle låne brintbilen fra Toyota, den, der hedder Toyota Mirai. Men øh, det så vi ikke rigtig nogen grund til, da de lukkede alle brintstationerne. Det er ikke Toyota, der har lukket dem, men som jeg tror, det var powerfuelhed, der havde brændstationerne, ja. de har lukket alle sammen i Danmark. Og det har vi jo snakket om, så man kan jo lige hoppe tilbage og, og høre det afsnit, hvis man ikke ved det. Men, øhm, ja, det eneste, man skal være opmærksom på, det er, at i det afsnit, der kommer vi til at have lidt for meget fokus på, at brændmotoren den, øh, var en, en motor i stedet for en brændselscelle. Ja. Og det er jo ikke det, der er tilfældet, så der er ikke så meget vedligehold på den. Altså man kan lige godt, det er jo egentlig en brændselcelle, der genererer strøm til en elmotor. Så, ja. så om du har en uh, motor eller du har en elmotor, det er uh, ja, næsten det samme. Det er næsten det samme. Men det fede ved det her, det er, at Anders han lige fortalte os, at Toyota de sådan generelt mener i forhold til lukningen af brændstationerne, at det var et tilbageskridt for klimaet. Og for at eliminere CO2 overalt i vejtransporten, udelukkende ved brug af batterier, så kommer man altså ikke rigtigt i mål. Men når det er sagt, så har EU besluttet, at alle medlemslande skal sikre brintinfrastrukturen til vejtransport med en maksimal afstand på 200 km imellem hver brinttankstation og med tankstationer i hver trafikknudepunkt. Og det betyder altså, at der i Danmark kommer et minimumskrav til 10 brintstationer senest i 2030, og der skal ligge en konkret plan for det her allerede i 2027. Så spørgsmålet det er så bare, jamen det er jo ikke et spørgsmål om, om brinten den kommer, men det er simpelthen et spørgsmål om, hvornår den kommer, og nu har jeg lige en tusind ja. <coughs> Jamen det, ja igen, men altså de kan jo ændre det her, hvis de ser en eller anden vanvittig udvikling i elbilerne. Men øhm, man synes det er ret interessant, fordi det var en, vi lige havde misset, den her, som vi ikke havde fået med. Det var i hvert fald noget, at jeg ikke var klar over. Jeg vidste ikke, at der, at der lå en plan fra EU om, at det skulle udrulles her til 2030. Nej. Og øh, jeg synes, det er ret interessant, fordi at øh, hvem skal så stå for det her, hvis der er et øh, økonomisk tab i det? Og hvem skal stå for den regning så? Det... Ja. ja, du tænker, om det måske bliver nogle statsdrevne tankstationer til at starte med, eller hvad? Ja, fordi at øh, de er jo lukket for. Fordi at det ikke hang sammen for den. Ja. Så øh, hvem står så for økonomien i det her? Ja, Ja, ja det er jo det. Jamen det bliver jo spændende, det må vi jo følge. Men øh, lad os komme til at snakke lidt om de her nyheder fra Toyota. Konceptbilerne. Ja. Så nu vender vi os lige og kigger lidt mod skærmen her. <clears throat> og øh, det er jo så vores billede, at vi har taget med her fra selve messen. Altså Japan Mobility Show hvor de ligesom står her side om side. Og, øh, ja, det den føles ene... næsten som om at være der. Nej, <laughs> det gør det dog Nej, ikke. Ej. Men den ene bil er jo en sportsvogn, og den anden bil er en SUV, så der er meget forskel på dem. Og det her FT-bindestrej 3, som begge biler hedder, eller FT-bindestrej, og så den ene den hedder så 3E, og den anden den hedder SE. Hvor at øh, 3e det står for third generation electric og SE det står for sports electric og de to første bogstaver det står for future Toyota så det er altså deres fremtidsbiler det er deres konceptbiler at øh, at de har taget med på markedet der og jeg har spurgt selvfølgelig Anders Thyrstrup om, jamen, hvornår kan vi forvente at se dem her på, på det danske marked og det kunne han altså ikke øh, løftsløre for det, det har de ikke øh, nogen det. planer for. Nej, ja, det kan være, at han ikke engang ved det selv. Altså, det, det tror jeg ikke. Og desuden Nej. så er det jo konceptbiler, så der kommer jo til at ske mange ændringer med dem. Men jeg synes stadigvæk, det er interessant at se på de der designlinjer, som man kan se der. Og det kommer vi til at dykke ned i, når vi lige kigger på de enkelte biler hver for sig. Men øh, noget helt andet det var, jeg spurgte jo selvfølgelig også om, jamen, hvad kan vi forvente af elektriske biler fra Toyota i fremtiden? Og der nævnte han, at frem mod 2026, der vil komme seks nye modeller. Altså, der vil blive lanceret seks nye modeller. Så det bliver jo spændende at se, hvad det ender med, og hvor meget de kommer til at ligne de her konceptbiler. Og det synes jeg egentlig er et realistisk tal, altså hvor at man nogle gange har hørt øh, auto, og det er nogle år siden, hvor man hørte det her, jamen vi kommer til at lancere minimum 30 biler hen mod øh, 2026, eller sådan et eller andet. Det, det synes jeg virker urealistisk, hvor at det her seks biler, jamen, fint. Altså, ja, men seks biler frem mod 2026. Altså ja, det er også bare mange. Sige, det er mange, og vi ja. kan jo se hvor langsomt det egentlig går i forbindelse med øh, med Volkswagen. Der, der er lidt træ med deres ID2, som der egentlig har været snak om ret længe, og det er jo den bil at langt de fleste danskere de vender på, fordi de mangler de her biler i en billigere prisklasse i forhold til elbiler. Og det er jo en Polo Golf størrelse. Den ser virkelig virkelig spændende. Ja, der er også meget øh, venten for danskerne i forhold til ID7 stationcaren, fordi at øh, hvis der er nogen der er glade for stationcar, så er det jo i hvert fald Danmark. Ja. Øh, vi er uh, egentlig det land der har været mest glade for stationcar. Det er egentlig derfor det ruller sådan lidt tilbage over i de her SUV typer, ja. fordi at resten af Europa, de var mere til det. Ja, og så øh, en SUV, det er jo nok også den bil der kommer nærmest en stationcar uden at være en stationcar. Ja, altså, du har i hvert fald noget af noget de samme pladsforhold. Det er måske bare lidt højere, at du sidder. Ja. ja. Men det er, det er det her bagagerum, ja. danskerne har forelsket sig i. <laughs> ja, vi kan godt lide at have nogle varer med hjem fra Tyskland. Ja. <laughs> <laughs> Nå, jeg har lige skiftet billedet her på skærmen. Og det vi ser der, det er den her bil fra Toyota, altså konceptbilen, som hedder FTSE og det er så sportsvognen, som vi talte om. Den står på billedet som sådan en orange sportsvogn, og jeg synes egentlig, at den ser ret godt ud, også med det her sorte tag og sådan nogle vanvittigt skarpe linjer. Har den ikke nubbet lidt uh, McLaren-farverne <hømmen> fra deres sportsbil, hvor du har det sorte tag og helt orange bil? Om det, okay. er måske, det, det, kan godt være lidt svært lige at, at, tyde, om det er det, der sker. Men øh, altså, det kan, et billede kan snyde. Ja, ja, det er rigtigt. det var da grov med de to i dag. Ja, det var noget værd noget. Det gider vi ikke høre på. Men, øh, men, om alt, den her, den er, den er sgu fed. Altså, det... Altså, det, da jeg så de her biler i forbindelse med den presmeddelelse, så tænkte jeg, okay, det kunne være en fin opvarmning til vores anmeldelse, fordi hvis det der er designet for Toyota, altså det, der provokerede mig lidt, eller provokerede mig lidt, det var, ja. at tidligere, da vi snakkede, så sagde du, der, da vi snakkede årets bil, er den ikke sådan, da vi, da vi kiggede inde i deres prius, er den ikke sådan lidt Toyota-kedelig? <laughs> og så så jeg de her biler, og så tænkte jeg, okay, hvis der nu er noget, der ikke er toyota kædelig, så er det i hvert fald dem. Ja, det må man sige. Altså, der er de virkelig tænkt ud af boksen. Og... Men det synes jeg også nogle gange, de har, hvor, hvor der kommer nogle konceptbiler. Og øhm, der må man bare sige, at øh, der har de virkelig tegnet de, de rigtige streger, eller et eller andet. Altså, hvor man tænker, den er godt nok... Man skal lige vende sig til den, og så kommer den egentlig som noget rigtigt. Altså, og så har man vendt sig til den, og så tænker man, okay, det er sgu fedt lavet, det her. Altså, ja, ja. Ja, ja, jamen, det er jo det. Det er jo det. Men øhm, jeg prøver lige at hoppe videre. Det der, det er den anden bil. Det er øh, den, som er mere eller mindre en SUV, og det er den, der hedder FT3E. Og øh, der må man sige, der er det i hvert fald en bil, som er væsentligt større end den anden. Og den ligner jo ikke en SUV, som man ser det i dag. Og hvis du lægger mærke til det, så hen ad siden der, ja. der er der ligesom øh, et display, eller i hvert fald nogle farver og nogle linjer. Men det er rent faktisk et display. Og der er et andet billede senere, så kan jeg lige zoome lidt ind, så kan man se det. Ja, så det er ikke bare et display. Nej, det altså hvad mener du, når du siger det er altså, ikke bare eller, eller hvad hedder det er ikke bare et design? Det er det jeg mener. Nej, det er et display, som du rent faktisk kan bruge til noget. Ja, ah, det er vildt. Ja. Og, øh... Det ligner lidt et uh, mini udgave af et fodgængerfelt. <laughs> ja, men det er ikke meningen, du skal gå på siden af bilen. <laughs> Nej, men jeg tænkte, kan det være et eller andet til fodgængere? Men, uh... men bortset fra det, så har de jo sådan et led led som er opdelt med lodrette streger hen langs hele fronten. Og så er der lys i deres Toyota-logo, og de har nogle firkantede lygter ude i hver side. Og så er der egentlig en ret stor plastplade der ved kofangeren. Det er måske det eneste, jeg ikke synes er så heldigt igen. Men den ser altså relativt aggressiv ud. Ja, det må man bare sige. Det, altså, det er virkelig flot lavet også med det her lysbånd og sådan noget. Jeg er jo ikke helt tosset med med lysbånd, men øh, i hvert fald når man kører bagved i mørket, så synes jeg, det ser lidt. Altså, den tager øh, det her lysbånd, der går hele vejen hen over bilen i bag. Det, jeg synes, det tager meget fokus. Det, det er nok det, der ligesom gør det. Ja, det har du aldrig sådan været helt fan af. Nej, ikke helt. Men altså, ja, når det så tager fokus, så ved du, at der er en bil der. Øh, I det mindste. <laughs> ja, det er jo altid godt at vide, når der er en bil foran dig. Ja. Men ellers, så synes jeg godt nok, at øh, igen her har de... Øh, nogle gange, så synes jeg, at Toyota udfordrer den helt vildt med mange mærkelige finurlige og, og, underlige curves og alt muligt, også? Men her, der synes jeg godt nok, de har stramt helt ind. Meget minimalistisk, egentlig. Ja, amen, jeg, altså, den har jo stadigvæk ved motorhjelmen. Øhm, den dykker meget på midten, hvor den er højere ude i siden. Så, ja. så der er jo, der sker lidt. Men øhm, der er også nogle andre vinkler af den bil, hvor den måske gør sig væsentligt bedre, end lige på det billede der. Jeg prøver lige at hoppe en tand videre. Nu rører vi tilbage til sportsvognen. Ah, ja. Og nu kommer vi til at snakke sportsvognen igennem, fordi de næste billeder, der kommer, det er udelukkende af sportsvognen. Og det her, det er jo så bagenden af FTSE. Ja, ah, det er dejligt, det faktisk står på nummerpladen, så det den må man ikke lige det navn. Det er virkelig lækkert, <laughs> ja. Og så har de også fået gr logoet op at stå midt på, øh, midt på, øh, hvad hedder det, Spoileren eller, ja, ja, hæk-spoileren, der er på, på selve sportsvognen, der i stedet for, at der står Toyota, og det får mig til at tænke lidt på, at kan vide, om de agter at gøre lidt det samme, som øh, Citroën og DS, eller Cupra og Seat, altså simpelthen skille øh, racing-brandet fra modermærket, så ja. det kommer til at blive sin egen selvstændige, øh, sit eget selvstændige brand. Det kunne da sagtens være. Altså det, du siger med spoileren her, ikke? Altså, det er egentlig lidt sjovt, for det er lavet i én enhed, så lige her, der er det en del af bilen. Ja. Øhm, en fast enhed. Det ser ikke ud til, at den kan køre op og ned, ligesom man nej. har haft i mange år for flere forskellige bilmærker. Mm -hmm. ja. men, øhm, det er nok det. Men det, kan næsten ligne en, øh, en lille skjorte. Altså, hvor du har op her, så, har du, så vil man have hovedet her. Altså på videoen, så vil man kunne se det, men det, det er simpelthen fordi taget og det her glas, det er helt sort. Og så, så, så har den lige de her takker, takker op i, i den orange maling. Nu <laughs> er måske ude på et vildt spor. <laughs> Andreas, har du fået nogle piller, som jeg ikke kender til her til morgen? <laughs> <hvad der> <laughs> jeg kan godt følge dig en lille smule. Ja, men men. Øh, uanset hvad, så er det en vanvittig smuk bil bagfra. Ja, det er vi helt enige om. det, det altså, er Virkelig flot. Det ser spændende ud. Hvis de kører med det design der, så glæder jeg mig til at se flere biler fra Toyota. Det er helt sikkert. Den, øh, den vil vi gerne have til test, Anders. <laughs> ja, det må vi heller lige få. Må vi heller lige få ud. Jeg tvivler på, at vi får en prototype til test. Ja. Her, der har vi så fronten af bilen. Og øh, man kan så lige ane, at det er blå sæder, der er inde i, og det er sådan formstøbte racing sæder, eller racing sæder, ser det ud til. Og så har de nogle lodrette LED, eller det er jo sjovt, som man siger LED i dag, ja. men det er LED-bånd, jeg mener, ned langs siden ude i kanten, lige ude, inden at det, øh, og det har vi jo set lidt fra Toyota før, hvor de har strunget dem her, men slet ikke i så lang grad, og jeg synes, det giver mega fedt design det her. Nu lød jeg ikke mærke til det, da vi så bilen fra siden, men, men det ligner næsten, at du kan se det bånd der komme rundt om hjørnet, nede i bunden, nede foran ved, øh, ved forkofangeren. Ja, og så hen til øh, fordækket. Hen, hen til fordækket, Ja. ja. Men det må vi lige prøve at holde øje med, om uh... det kan være, at den, uh, det, det måske også, er, ja, det kunne næsten ja. godt ligne, at, at den måske også er et blinklys samtidig. Så ville det, at man virkelig kunne se det her. Altså det tænker jeg, hvis vi lige hopper tilbage til billedet der jo, uh, ja, ja, altså det... der er jo lidt blinklys i uh, skærmkanten til. Ja. ja. så er det men... nok ikke. Men, men det kunne jo godt være, at ja. uh, du har ret i det set fra siden, der synes jeg altså også bare, at den, der, den er, den er, skarp. Der er jo ingen tvivl om, at det her, det er jo, det er jo ikke en personvogn. Altså, det er en Nej. sportsvogn, så det, så det brager, og det er, det er virkelig det sportslige DNA. Det er jo en super sportsvogn, en super bil, at de er gået efter og designe her. Og det er altså lykkedes i min optik. Jeg synes virkelig, den ser godt ud det er jo ikke en, en hverdagsbil. Det tror det første vil bruge den som hverdagsbil. Ja, det, det, tror jeg også. det tror jeg også. Men, øh, men jeg vil da gerne køre rundt i den, fordi den vil godt nok få nogle lux. Ja, det vil den. På den anden side set, så, øh, så tvivler jeg lidt på, at det vil være smart for mit image, fordi så er der virkelig røgn i den der panikalder. <laughs> så jeg rundt i den. Men er du sindssygt? Er, det er en smuk bil. Godt, det, det samme. er det godt nok. Ja. Se et skrå bagfra. Der sker et eller andet hen ved bagklappen med det bremselys der, som om, at det kører op i øh, en eller anden form. Og det synes jeg ikke, vi kunne se, hvis vi lige hopper tilbage bagved. Jo, oh, der gik jeg den forkerte vej. Der. Jo, jo, det er rigtigt. Det, ja, det lå den faktisk her... ikke mærke til for mig, nej, nej, det ser man ikke så tydeligt bagfra. Men, men når man ser det fra siden, man kan også godt se det lidt der, så er det ligesom, om den får sådan en finde, ligesom en god gammeldags amerikanerbil, bare øh, mere sportsligt så har den en finde hen bag til, og det må jo simpelthen være noget med aerodynamikken, at de har forsket lidt i der, tænker jeg. Det, det, det her, det ligner meget øh, noget fra Formel 1 i dag, altså hvor de har faktisk ja, de har også. noget af det her, hvor de ja. har en finde helt ude. Ja. ja. Altså det er jo vanvittigt fed bil det her, og så med den her orange farve og det sorte. tag, det, det spiller altså bare for den. Det gør det. Ja, så og så, vi... altså, den ser meget lille ud også Det tror jeg det, ikke, den er Men den ser meget lille ud Er det ikke rigtig sådan? Jo, den er kompakt ja. Ja, jamen, jeg tror, Jo, det kunne jeg godt forestille mig, at den måske er Også fordi, at du har jo ikke øh, noget nævnvalgt plads bagved og Det er jo kun to personers bil altså. Så ja. jeg tror da ikke, at den er så stor Men det er den ser kompakt ud I forhold til, til snuden Den er heller ikke så lang Og når jeg, når jeg tænker kompakt her Så tænker jeg altså i en, i en golf Jamen, jeg tænker Lotus Elise eller sådan noget. Deres, ja. altså, den lille sportsvogn for Lotus, at det måske er sådan noget. Den virker dog højere, den her. Og hvis folk ikke lige kender den der Lotus, hvad er vi så ude i, tænker du? Størrelsemæssigt. Øh... Grunden til, at jeg sagde golf, det er, fordi det kender de fleste nok i forhold til, der jamen, tænker tænker af længden på bilen her. Jamen, jamen, det tænker jeg jo også med Elisen. Øhm, det, var, det var helt sikkert længden, at, at jeg tænkte på det Også fordi, at det er også en to-personers sportsvogn. Øhm, så det er egentlig... Det er egentlig derfor. Men, men ja, det kan godt være, at du har ret i, at det er en golflængde i, i størrelsen, men det er bare svært at sammenligne en supersportår med en golf. Ja. <laughs> Jamen det er rigtigt. Altså her tænker jeg kun på på dimensionen på længden af den, fordi at jeg vil godt ved på, at den er nok også en halv meter lavere ja. end, end golfen. Men hvis du lige lægger mærke til her, det her LED-bånd, vi snakkede om, mm. ved, ved forlygterne her, det ser altså ud, som om det går ned til dækket, som vi snakkede om, men også lige hen her til sidst ved uh, under... Nej, uh, ikke under døren, men... Uh, ja, på den anden side af forhjulet. Ja, lige på den anden side af forhjulet også. Ja, så lige hen til der, hvor jeg ja, egentlig dørspolten, eller det er jo så A-stolpen, der hvor den går ned. Ja, lige nøjagtigt. Ja, det men kunne om, det godt være. Men om det gør det, det, det skal jeg ikke kunne sige. Men det er jo en konceptbil, der, ja. der sker jo tit meget på konceptbiler, så når de kommer ud, så ligner de ikke helt det samme billedet ovenfra, der kan man også bare se, at det er en meget bred bil. Altså, den, ja, er det er i hvert fald ikke golfbredt. Det er ikke golfbredt, nej. Den er noget bredere, men ja. den, er, den ser ikke langt ud. Det gør den ikke. Og så med glastag, der, der, går hele vejen fra fronten, og så hele vejen tilbage midt på, hvor det skråner ind og bliver smallere. Ja. Så hopper vi ind i bilen. Og... Oh. Ja, <laughs> men, øh, men vi sidder og kigger lidt på hinanden, fordi at øh, ja. det, det, det er altså fedt herinde. Og det er øh, min yndlingsfarve, blå for det første. Jamen jeg tænkte nok, da <laughs> du så den bil her, så vil det bare være et vanvittigt fedt produkt for dig i hvert fald. Ja. Men øh, der sker noget sjovt nede omkring benene her. Der er sådan et specielt materiale på. Og ifølge presmeddelelsen, så er det simpelthen sådan et særligt stødeabsorberende materiale, så hvis du er ude og køre virkelig hurtigt, og dine ben, de bare skrumler rundt dernede, det skulle de helst ikke gøre, det skulle mm. gerne være på pedalerne. Men hvis de skrumler rundt, så slår du dig altså ikke så hårdt, fordi det er utrolig blødt og stødeabsorberende, det materiale, der er der. Og det og ligner sådan noget, der er 3D-printet. Ja, men det, det, altså man kan næsten uh, forklare det med, at det ligner uh, noget fra bier, deres uh, kuber. Ja, de kuber med ja. alle de huller der, der ja. er i osv. Ja, det er rigtigt. Som, og hvis du lægger mærke til det, så de der firkantede luftdyser, der er der midt på, ja. hvis, hvis det er det, det kunne også godt være nogle knapper, der er der. Det er jeg faktisk lidt i tvivl om, om det er nogle knapper, eller om det er luftdyser. Og her snakker vi altså om lige starten ved ens uh, med midt læg. Ved Ja, midterkonsolen, men det starter ved lægen. Ja. Ja, det ved jeg ikke. Altså, det... Det er svært at sige. Det er, svært at det er. At sige. Men den ser godt nok meget øh, skarp ud, den midterkonsol. Den ligesom kører ud i en spids. Ja, hvis den gør det på samme side om på den anden side, så kunne det jo godt være luftdyser. Ja. Men, øh, men de der firkanter, dem kommer du til at se nærmere til, fordi de er også over på SUV'en. Nå, no, okay. Så, øh, ja. Men det ellers... Ja, fordi vi er jo nok gemt Lidt det, det bedste til sidst her. Der der kommer et helt vanvittigt ret her. Altså. Jeg synes du det? Det synes du er godt eller? Jeg, jeg synes faktisk det, uh, det er meget fint i forhold til at. Uh, nej, og, og det var det. Nu kommer lige mit hoved det kørte lige ind i en tankegang der hedder num, en hverdagsbil. Det er lækker at have hånden der for men det er jo ikke noget hverdagsbil. <laughs> Så uh, jeg tror. Uh, jeg, jeg tror det er godt at styre med. Altså det er jo da sådan et Formel ret også. Her. Ja. Men når man kigger på den her kabine, så ser det ud til at være nogle virkelig lækre materialer. Og der er lidt af det orange, der går igen designet indvendigt, og så ellers så er det sådan et grå, gråt øh, materet hullet stof, der er rundt på instrumentbordet, og måske noget Alcantara, øh, der også svøber sig ned over instrumentbordet, inden det går ned og bliver til det her blå stødeabsorberende materiale. Men så på hver side af rettet, der er der to små skærme, og det ser ud til at man kan lave forskellige indstillingsmuligheder på de skærme der, Fordi vi har også et andet billede senere, hvor der er noget andet, Fordi lige nu der over i venstre side, der har du en gearvælger ser det ud til. Ja, det er altså størrelse med en øh, en nyere iPhone, vil jeg sige, skærm, ja, en er, det, er det. eller sådan noget. Det er sådan noget i den stil. Ja. Og over i den anden side, der ser det ud til at der kan man lige PT vælge musik. Og så har du selve instrumentbordet, der er oppe foran, og den har de trukket frem lidt på den samme måde, som der er i BZ4X'eren, hvor de trækker skærmen rigtig langt frem imod øh, vinduespartiet. Eller forruden. Ja. ja, fordi frem, så kan man godt lige forestille sig, at det er imod føreren, men det er altså væk fra føreren. Ja, det er væk fra føreren, ja. så det næsten kommer til at virke som sådan et head-up display. Og her, der synes jeg, de har gjort det på en pæn måde, hvor jeg... Lidt mere, altså jeg synes ikke, at det er så smart lavet på bz 4 x men det kommer vi ind på, når vi anmelder den. Det kommer vi ind på der, men der er jeg helt enig ja. Okay, men, Om, um, det var fedt, at vi faktisk var enige der. Jamen det. Jamen, det sker en gang imellem jo, ja. men de her sæder her, de de må være voldsomt gode at sidde i også. Det siger du kun, fordi de er blå? Ja. <laughs> Nej. Men der er én ting, der stikker ud, Jacob, og du skulle nok lige til at sige det. Jeg, hvad, skulle, jeg skulle lige til at sige det. Ja, Hvad er det, der stikker ud? Jamen, det er da de her seleholdere. Altså, der, hvor du spænder dig fast i selen, der ser, det ser bare sådan en gammeldags seleholder som om det var en bil fra 80'erne. Det ser lidt sjovt ud i den her fuldstændig futuristiske bil. Det, ja. øh, det synes jeg virkelig, det er skørt. Ja, der, der, der kunne man måske godt have valgt et eller andet. Altså, ja, det, er, det er som om, at det, de lige havde glemt det. Hold kæft, der skal en sele i. Ja. Og så... Øh, <laughs> Det er, ja, det, det, er, det er mærkeligt, det der. Det er fuldstændig en sæl fra en 80'er, næsten. Ja. Det har du ret i. Men, men uh, det er så også, jeg vil sige, det eneste, der ligesom skiller sig lidt ud i bilen, i forhold til, at uh, vi kigger på noget spritnyt design. Altså, hvor at de virkelig har tænkt ud af boksen. Ja. Så jeg, tæ jeg tænker næsten, det ligner, enten så er det fordi, de har dem her i, at de tænker, at det skal være en uh, 4. -punkt sale, i stedet for 3 punkt trepunktssæl kun. Ja. Det kunne være, at man, man simpelthen havde lavet det med det, og så lavet det her om i sidste øjeblik, at, øh, at ja, det, det skulle kunne være en trækomst. det kunne nemt ske. En anden ting, der stod i presmeddelelsen, det var, at det skulle være en innovativ måde at øh, og hvad hedder det, få en køreoplevelse på i bilerne. Og der tænker jeg, at det er måske lidt, både de her skærme, der ude ved siden, men øh, vi spurgte blandt andet pressechefen Anders om det, og han nævnte, at de blandt andet på det her mobility show over i Japan havde vist et ret frem, hvor der var integreret gas og bremser i selve rettet. Lidt ligesom øh, det samme koncept, som der er ved en motorcykel. Mm. Det synes vi ikke, vi kan se her, men der er, der er i hvert fald gearvælger om bagved. Og der går jo også en pokkers masse rygter om, at lige nøjagtigt den bil her, den skulle komme med manuel gearing. Og det er lidt specielt til en elbil. Og jeg har også hørt og læst andre artikler om, at Toyota de arbejder på det, men det kunne... Uh... Anders vil ikke lige sige, at det nødvendigvis kom i bilen her, men uh... de arbejder i hvert fald på at få det i en model eller flere modeller. Ja, så tænker jeg lidt, hvor, hvorfor vælger man det? Men kan det have noget at gøre med, at man måske uh... altså, har, har fat i et eller andet her, hvor at, uh... en elbil har jo ikke gear i dag. Den har jo et frem. Ja. Og, og, så kan du bakke i den også. Altså, så man kan jo sige, at den har to. Et frem og et bak. Men arbejder man på, at øh, i den her bil her, jamen det er måske ikke så nødvendigt for den, men egentlig implementere en gearkasse i en elbil, så den kan køre længere? Altså det har jeg ikke forstået, hvorfor man ikke har gjort indtil nu. Nej. Og det undrer mig egentlig lidt, men jeg ved ikke, om det overhovedet har nogen effekt, fordi det kommer lidt an på, hvor meget energi, at at elmotoren, ja. den kommer til at skal bruge. Og, øh... og så er der lige pludselig nogle dele, der bevæger sig. Ja, mekanisk øh... der, som du ja. skal til at have styr på. Ja. Men de fleste nye og automatgearkasser, de holder jo bare. Jamen, du skal alligevel ind og skifte olie på den og sådan lidt forskelligt jo. Ja, det skal man så ikke på min gamle Citroën DS5. Skal du ikke det? Nej, den øh, skal jeg ikke skifte olie på gearkassen i. Nå, no. nej så. okay altså så, så vil jeg da også sige, at men så skal det jo være for øje, at man, man kan komme længere på rækkevidden. Altså, ikke ja, men med det, er den ikke, her bil. det er ikke det Toyota, de vil. De vil skabe noget køreglæde. Mm, okay. Så, ja. øh, så det, det er jo lidt spændende, om, om det lykkes med det. Men jeg tænker bare, altså min køreglæde, den er utrolig meget til stede, fordi jeg slipper for at skifte gear. Ja. <laughs> men ja, klart nok en øh, racebil eller en sportsvogn, ligesom det der, der vil jeg da frygtelig gerne have manuelt gear, det der er der ingen tvivl om. Ja, men det er jo der, hvor man gerne vil øh, på, på banen have manuelle gear, men hvis du har, altså ikke lige den her bil, men hvis du nu har en helt standard almindelig bil, ja. så vil man jo gerne have automatgear, når, når du så er ude og bruger den i hverdagen. Ja. Men hvis du er sådan en, der ligesom kommer på en bane en gang imellem, så er det fedt lige at kunne skifte over i manuelle gear. Og på banen nu skiftede jeg lige billedet på selve skærmen, og det man kan se, det er, at nu har skærmene, der sidder ude ved siden af retten de har ændret sig til en anden indstilling. Og her, der er der altså lige pludselig laptider på, og der er noget om bremse, og der er et eller andet boost-tal, og så er der noget stabilizer derovre, og det er altså noget, som du kan sætte på i forskellige, i forskellige niveauer. Og det der, det må være noget med antibremsesystemen, som man har sat til 3 ud af 6, og her, der har du sat stabiliserings øh, til 4 også ud af 6 det ud til boost. Det må være et eller andet med, hvor meget at øh, effekten at du øh, bruger på bilen. Ja. Så man kan virkelig finindstille det her. Altså det, det ser det ser godt nok spændende ud. Og så hvis man kigger på det her øh, midter eller på midterkonsollen, så var den kun skarp til den ene side kan man se, så det der det ser ikke ud til at være luftdyser, men helt præcis hvad de skal bruges til, det ved jeg simpelthen ikke. Nej, det må være et designelement. Ja. Og det, der er sjovt nu, når du lige zoomede ind her foran, vi har altså ikke andet end to, det ser ud som om, der er to fysiske knapper. En til, altså ud over dem, der er på rettet, en til katastrofeblink, ja. og den anden side, en til lys, eller ja. lygterne. Ja, Jamen, det er rigtigt. Der det er ikke rigtig noget blinklys på den her. Jo, det er på rettet. Det er på rettet, ja. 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 Spændende. Men det bruger du jo heller ikke på en bane. Jeg er fuldstændig i Nej, det er rigtigt. Der trækker du bare til højre og venstre, som, som det passer med trafikken. Ja. Men det er lidt sjovt. at altså. Det er ikke mange biler, vi ser, som ikke men, har nogen knapper næsten. Men nu har vi næsten snakket nok sportsvognen. Ja. Så skal vi ikke hoppe til SUV'en? Jo. Og det, der er lidt sjovt, da jeg så det første gang, det var det med de skærme, som jeg snakkede om nede på siden her, midt på, øh, på bilen. Og vi er udenfor. Vi er udenfor, ja. ja. De sidder altså på fordøren. Der er der en skærm lige under blinklyset og øh, der står pilot, og så kan man se temperaturen, og så kan man se, hvor meget strøm der er på bilen. Og jeg tænker, hvis det er sådan, at den her skærm, den sådan lyser op og er tændt, når du ikke er i nærheden med nøglen, men det er jo fedt nok, fordi så kan tyven da i hvert fald se, at han kan da i hvert fald køre relativt langt <laughs> i den bil her, for der, der er 98% strøm på. <laughs> men jeg tror, at nøglen skal være i nærheden, og så får du den melding der, er, når du ind i bilen. Ja, men, men kan vide, om det er uden temperatur eller batteritemperaturen. Det ved man så ikke. Nej, det Det er i, det i kan hvert fald i Fahrenheit, fordi at det er 76. Ja, det er Fahrenheit, og, det der. Ja. Nej, ja. det kan vi ikke lige se ud for det her. Men læg mærke til den der firkant, som jeg snakkede om, der er på dørsiden. Det kunne godt være lidt ligesom ved Tesla, hvor du lægger en nøglebrik på, og så åbner den. Ja. Øhm. Og den, den, har du faktisk også omme bag i en, lige, en lidt mindre udgave. Men om det er en fysisk knap for at åbne, fordi jeg kan ikke se noget dørhåndtag om Bag? På bagdøren? Ja, nej, det er rigtigt. Det kan godt være, du... Det kan, være, det kan også være fingertouch. Et område med fingertouch. Ja. Mm, yeah. Men nu sidder vi og gætter. Det ved vi faktisk nej. ikke noget som helst om. Så... Vi er gode prøve. til at gætte. <laughs> vi er gode til at get. Her er så et billede, hvor den er taget, hvor den er ude at køre. Og, øh, og der kan man se den sådan lidt skrå bagfra, eller lidt mere bagfra, hvor man kan se det her LED-bånd, der går rundt hele vejen rundt på bagklammen, som du normalt ikke er så vild med. Mm. Men her opdelt med de her lodrette LED-striber. Og så kan man se, at den her store hækspoiler, der er oppe bag ved bagruden, at den ligesom er todelt, ligesom man kender det fra en øh, MG4. Ja, og det der, det, der er lidt sjovt med det her LED-bånd, det fortsætter faktisk, øh, jeg vil skyde på, 50 cm hen af, af siden af bilen. Ja. Det er, det er typisk. Ja, det ser man ikke så tit. Nej. Og man kan stadigvæk se, at der er strøm på bilen, også selvom man kører. Der er grønt lys lige i skærmen der, men ellers så er der ikke rigtig noget i det udvendige display. Det er jo når sådan set fint kører. nok. Det er jo fint nok, at man kan se, at der er strøm på. Så, så det er jo det her med at lige overhale den her bil og se, skal han snart hen til laderen, og så kom før ham. <laughs> så hvis den begynder at være gul og rød, <laughs> ja. så ved du, okay, ham der, han skal ja, ind og lade. Han skal ind og lade. Jeg, jeg skal foran. Ja, jeg skal foran. <laughs> <laughs> Din egoist, ja. men, hedder øh, men jeg. Øh, men før på det andet billede, der havde du jo de her skrå hvide streger, lidt ligesom øh, et mini fodgængerfelt, vil jeg kalde det. Ja. Og de er der altså ikke lige nu, når, han, når personen kører. Nej, de er der, når den holder stille. Jeg ved ikke, om det også har noget at gøre med. Altså, Det kunne jo også være procent, hvor meget strøm der er på der af. Oh, ja. Så viser den bare lidt det samme. Ja. Så om det giver mening, det ved jeg ikke rigtig lige. Nej. Men øhm ellers er det bare et designelement, jo. Men det, det, det viser da i hvert fald, at det er en skærm, jo. Ja, Ja, det gør det og så var det det med de der firkantede symboler, og det designelement, der var i sportsvognen, det har vi altså også som et LED, en, eller en omkransning af LED-lygten, eller selve fjernlyset og nærlyset, som er foran på bilen, integreret nede i den forreste del af kofangeren ude i hver side. Mm. Og øh, det, ser, det ser altså også ret sprødt ud, synes jeg. Virkelig. Og så, så, er der, så står der Toyota Safety Sense, så der er jo også et eller andet... Øh, indbygget i forhold til at registrere trafikken og sådan noget dernede? Ja, altså så er det et spørgsmål, om det overhovedet er lygter. Ja. Fordi at, kan lygterne være i det LED-bånd kun? Så det egentlig er noget... Hvad ja, kunne det, det være? Det lighter? Nej, jeg... Bare... det tror jeg ikke. Jeg tror simpelthen ikke, at, øh, at lygterne de kan være i LED-båndet. LED Nej. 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 Det har jeg ikke set endnu i hvert fald, at det kan lyse så kraftigt, så så det er en mulighed. Men det, men det kan man jo. Men jeg har bare ja. ikke set det. Jeg har ikke set nogen biler gøre det Jeg tror simpelthen, det er fordi, det er for svært at styre det der med, hvor meget den må lyse over til den ene side og den anden side. Mm. Øhm. Men igen, vi sidder og gætter lidt her. Ja. ja. Men sjovt nok med, med designlinjerne, der er, altså, jeg synes godt, man kan se noget af det lidt kantede fra Toyota, som de også kører på BZ4X'en. Ja, og hvad var det lige, vi hørte fra en, der... Nå, <laughs> jeg skulle hente bilen ude ved dig. Ja. Og så står der en, øh, en anden en, der kigger på bilen, og så er det første, han egentlig siger, den her kant her, det er jo ikke til at gøre rent. Ja, ja han brokkede sig lidt over, at det var svært at gøre rent inden i alle de der kanter og krummelure og så videre, der kommer ja. til at se skidt. Og det har han jo nok ret i, det, det vil der være. Men altså, vil du have en, en, kedelig bil, som bare er lige og plan over det hele, eller vil du have noget, hvor du får noget design med? Det er jo så spørgsmålet og en beslutning, man må tage. Men jeg synes, det er sjovt, ja. At det, det, var ikke noget, jeg lige havde tænkt over. Ja, nu kommer vi op på et billede, hvor man ser bilen sådan lidt skrå ovenfra. Og der vil jeg sige, hvis man, hvis man fik lov til at se den her bil sådan skrå ovenfra og tilbage hele tiden, hold kæft, så synes jeg, det er en fed bil. Jeg synes, det er mega fedt, det der. Jamen, helt, helt vildt. Altså, men, men den her, den, hvis du fjerner, hvem der har lavet den her, så kunne den godt ligne noget for BMW. Synes du? Ja det synes jeg med de her op herfra altså. Jamen det er rigtigt du har lige det kunne godt lige nogle BMW griller der ja. ja. og øh, her snakker vi altså om øh, Mo motorhjælpen. Motorhjælpen, ja. ja hvor at øh, der er hul i motorhjælpen, sådan at der er nogle noget luft ja, det må være noget aerodynamik også i i bilen. Ja som suser igennem der på en eller anden måde ja. Altså det, ja, det kommer også til at tænke på noget bad her. Altså, det, <laughs> det, det er lige ja. før Det Men men de der hækspølere, som man ser der, måden den er delt op på, det har du også ude på bz 4 Ja, men ikke lige så kraftig. Nej, men, men de er der alligevel delt ja. på den måde. Ja. Ret fedt med den der finde, de lige har der. Ja, som som uh, som, som LED. De det som normalt er en en hvad hedder en på mange biler, så har de sådan en finne der hen ved bagruden, og der er rødt LED bremselys integreret i selve finden. Det har jeg ikke set før. Nej. Det synes jeg er meget fedt. Det er godt tænkt. Ja, helt sikkert. Og øh, man kan så også se her, at den har ingen sidespejl. Nej, der sidder bare lige en lille tab ud der, hvor der, det var, også, der var også lys på den, lød jeg mærke til. Mm -hmm. øhm, så det er jo med kamera. Ja. Og hvis vi så hopper videre, så er vi inde i kabinen, og der kan du faktisk se, at der har du kameraet over i hver side, som ja. er dit sidespejl, som er sådan en skærm. Og så har der en skærm hele vejen hen i forruden, under forruden, Ja, altså det, det er sjovt det her med sidespejlene, kalder vi det nu, men det er, at kameraerne, de sidder altså helt op mod forruden. Altså ja. trukken langt op. Langt op og, og langt ud. Og, og øh, der kunne jeg egentlig bedre forestille mig, at det var en fordel, end det der at Audi har lavet, hvor at den sidder ned i døren på deres øh, e-tron øh, Q8'eren der med, med kun kameraer. Ja. Men hvis den sad nede i døren, var det så ikke i det område lige her, øh, lige under det selve, selve vinduet? Altså Nej, under glasset? det, jamen det er jo faktisk, Audi har lavet det lige øh, her omkring. Længere tilbage? Ja, okay. længere tilbage, lige inden, hvad hedder det, dashboardet. Ja, ja det er selvfølgelig lidt langt tilbage, det kan jeg godt se, det, ja. det, kan give nogle udfordringer. Her tror jeg, det giver et bedre udsyn. Men hvis du lægger mærke til det her, så i den her SUV, som er den almindelige familiebil, der har du altså skærmene hele vejen hen foran, du har instrumentbordet foran dig, som også er en skærm, og du har de to skærme ude på hver side af rettet, så det går ligesom igen her. Og så er der noget, der ligner en infotainmentskærm til højre, for, altså cirka der, hvor midterkonsollen er i de fleste andre biler. Ja, der, er, der er nok skærm til at kunne se Matador. <laughs> ja, det er, ja, det er der. Og så er der, øh, og så er der lys, meget kraftig lys ude i dørsiden, som lyser op langs øh, selve dørpanelet, som ser ud til at være betrukket med en eller anden form for stof. Det ligner næsten noget hør. Ja, det kunne det egentlig godt. Så noget af den stil ja. Jeg skal lige se, om jeg har flere billeder indenfra. Der er en der, men der, der jeg ved ikke lige, om det er så godt et billede, men der er det lidt tydeligere at se de her to skærme, der er på hver side rettet. Men det her, det er en 3D-visualisering. Det her er ikke en bil, der er bygget. Nej. ja Men der kunne man også lige se, at den havde... Det så i hvert fald ud, som om den havde head-up-display. Åh oh, ja, fordi den har det der hul derude foran. Ja. Ja, ja, det er typisk det, de så har med. Ja, det fordi, har du også der. Så prøv at tænke, så mange skærme den her bil den har, så er der stadigvæk head-up-display. <laughs> ja Men nu er vi jo også kæmpe fan af head-up-display. Ja, der, det Altså jeg synes, hvis det her, det er linjerne for Toyota fremadrettet, så glæder jeg mig vanvittigt meget til at se, hvad der kommer fra dem af. For jeg skal være helt ærlig, så synes jeg ikke, der har været nogen virkelige design -hits fra Toyota siden Toyota Camry. Eller ikke Camry, Karina øh, E. <laughs> altså, vi ja. er så langt tilbage. Ja. Det, øh, og, og den ramte bare et marked, som passede vanvittigt godt til danskerne. Det var jo virkelig et dansker-hit. Mm. der kom den gang og en solid bil der bare kørt og kørt og kørt og det er jo det man kender fra Toyota. der er jo nærmest aldrig noget galt med, med de biler Nej. Og, og det tror jeg også man kan forvente her det ser man også på deres garanti altså måden at de stiller garanti på bilerne er jo også øh, det er ret vildt altså, hvis du laver en serviceaftale med dem så kan du have 10 års garanti på øh, på øh, ja det, det er vildt det ser man jo ikke i andre biler eller eller op til en million kilometer ja. Så, så tror man på sit produkt. Ja, det må man virkelig gøre. Altså, ja. det, er jo også, det er også det her med, at det, det er jo gennemtestet også. Altså, de har jo haft de her hybridbiler længe. Ja, nu siger jeg jo lige gennemtestet, men de havde ah, og så ja. et uheld med nogle ja. dæk, der faldt af. Eller hjul, der faldt af. Ja, det sker jo. Det sker jo. ej, <laughs> det var bare lige, det var lige for junglet men, <laughs> men, altså, de, de er jo i hvert fald... Ja, de kom uheldigt fra start med den der BZ4X, men, ja, men jeg vil sige, at de kom efter det. Ja, og, og hvis der er en producent, som jeg har stor tiltro til, så er det Toyota. Altså fordi de har bare altid opført sig ordentligt. Ja, og øh, garantierne har altid været med dem. Altså det. Øh. Ja, men de blev nok overhalet øh, i en lang periode af Kia og Hyundai. Ja, men øh, men jeg ja, ellers så så var de jo bedre end de tyske på men, garantierne. Ja, garanti. Ja, men der skulle jeg måske også lige omformulere holdbarheden af den. De har jo altid ligget i top. Ja. Så det, og så øh, og så kundetilfredshed, mm. der har de jo også bare virkelig shined. Ja. Yeah. Og så øh, deres kunder er jo også tit kunder, som kommer tilbage til Toyota og vælger en Toyota igen og igen og igen. Mm. Og øh, det var også den oplevelse, jeg fik, da jeg gik rundt op ved, øh, hvad hedder det, Toyota-forhandleren, det var nede i Kolding, Bil og Co., hvor, øh, hvor han fortalte, at det var typisk øh, genganger, altså deres kunder. Og så havde de selvfølgelig også nye, men de havde rigtig mange, som købte en Toyota igen, fordi at det har de været vant til at køre i, og det kan de bare godt lide. Men de er ramt lige nu af, at de kun har én elbil at tilbyde, og det håber de selvfølgelig snart på at ændre sig. Ja, det kan jeg godt forstå. Altså, det er, det er svære tider for dem, der ikke rigtig har elbiler lige pt. Tror jeg. Ja. ja. I men, Danmark, vil at mærke. Men nu har vi haft en opvarmning til BZ4X, som mm. jo også har noget design, der går lidt igen for de her konceptbiler. Så jeg håber, at I har fået lidt ud af og høre lidt om, hvad det er, at Toyota de råder med. Om ikke andet, så var det her i hvert fald vores måde at opvarme til vores næste afsnit, som kommer til at blive anmeldelsen af Toyota BZ4X. Ja. Super hyggeligt, Andreas. Som ja. altid. Som altid. <laughs> kan I have det godt ud? Hej.